Årets sidste football weekend står for døren. Vi er nået til sidste spillerunde i 2012-sæsonen. Vi har fået uddelt 10 af 12 slutspilspladser. De sidste to bliver uddelt på søndag, hvor vi ligeledes blandt meget andet skal have afgjort, hvilke to hold i AFC, der skal sidde over i første runde af slutspillet. Vi skal have uddelt titlen i NFC East og NFC West, og vi skal have fundet NFC's anden seedning. Vi kigger fremad mod denne weekends kampe. Vi ser på nogle af de store rekorder, der kan stå på fald, og slutter så også lige af med et kort kig på, hvilke hold, der muligvis snart skal have en ny head coach. Jonathan, velkommen til. Jamen, i lige måde. Jo, tak. Det er jo en... Jeg er ikke for dig, når det er dig, der optager. Det er jo det. Vi har jo et stort program foran os, og vi starter som sædvanligt med at kigge tilbage på ugen, der gik. Og hvad vil du huske uge 16 for? Jeg vil huske uge 16 for, jamen, delvis at Houston Texans, de endnu engang ikke bare tabte, men tabte klart, og at det endnu engang var til en NFC North modstander, men lidt mere detaljeret omkring den kamp, så at Blair Walsh fortsatte sin fremragende sæson, nu er han oppe på 35, spark i sæsonen, hvor i 32 de ramte plet, og det ene af de tre spark, han har misset, det var fordi det blev blokeret. Men vigtigst af alt, så nåede han op på 9 ud af 9 spark fra 50 plus yards. Det vil sige, at han har slået Morten Andersens rekord fra 1995 for flest yards eller for flest field goals made fra 50 yards eller derover. 9 for 9, må sige, så var yderst imponerende. Morten Andersens gamle rekord var også på 9 forsøg, men han ramte kun på 8 af dem. Ja, Jason Hansen jo ikke tangeret i 2008, mener jeg, det var, hvor han så ramte på 8 af 8. Men altså jo, det er jo fantastisk at Blair Walsh, og endnu mere imponerende, at det er en rookie, vi ser at gøre det her. Altså, det var jo Greg Sirlein, der i starten af sæsonen fik alt hypen af de her rookie kickers, men Blair Walsh imponerede jo endnu mere næsten fra start af. Altså, jeg kan jo stadig huske et field goal, han laver i uge 1 mod Jacksonville Jaguars, hvor Jaguars de kom foran med, jeg tror det 20 sekunder igen, på et Cecil Short touchdown, og så kører Vikings lynhurtigt bolden ned i field goal afstand, og sender deres rookie kicker på banen i sin første kamp nogensinde i NFL, for at sparke et 55-yard field goal, der skal sende kampen i overtid. Og han sætter den snor lige midt mellem stængerne. Og så afgør han så kampen i overtid med et 38-yard field goal oven i købet. Altså helt exceptionelt, og han er bare fortsat. Det kan så i øvrigt tilføjes, at det spark, han nu slog rekorden med, det var en 56-yarder. Anden gang i sæsonen, han rammer en 56-yarder, men det er faktisk endnu en tangering af Vikings franchise-rekord for længeste field goal. Ja, altså det er jo et fantastisk år for kickers, det her. Vi har også en Sebastian Janikowski fra Raiders, der har, jeg mener, det er to brændte field goals for sæsonen, der begge er fra over 50 yards ude, og også han har gang i en fantastisk sæson, der måske lidt bliver overset her i lyset i dag, at Raiders nu engang bare er så dårlige, som de er i den her sæson, men altså, hvad Blair Walsh han går ind og leverer som rookie, det er uhyre imponerende, synes jeg. En anden rookie, der også imponerer, det er Andrew Luck for Indianapolis Colts, og nu tog du jo i sidste uge Green Bay Packers divisionstitel, som det du vil huske. Jeg kan ikke tage en divisionstitel til Indianapolis Colts, men jeg kan dog tage det faktum, at Colts nu er tilbage, hvor de hører til, nemlig i slutspillet, efter en 2011-sæson, der jo på mange måder var til glemmebogen, selvom den er svær at glemme af mange årsager, Mannings skade, at den førte til, at man kunne drafte Andrew Luck, hovedsageligt jo. Nu overset alle forventninger, sådan set. Jeg har skrevet lidt med
med Henrik nogle gange om Coles her over de sidste par måneder. Og på det seneste har vi flere gange sådan ærget os lidt over, at vi egentlig ikke holdt fast i den oprindelige tanke, vi havde om dem. Fordi mit oprindelige bud på Coles forud for sæsonen, det var, at de ville gå 9-7 og muligvis i hvert fald kom i slutspillet. Jeg korrigerede det lidt ned til sidst, fordi jeg alligevel synes, det måske var lige optimistisk nok. Nu står de her med en 10-5 record efter 15 kampe, og har Chuck Pagano tilbage på sidelinjen her i weekenden mod, ja, netop Houston Texans, som du jo lige var inde på, skuffet i weekenden. Det er jo en fantastisk sæson, de har haft gang i, og jeg har set mere med Coles i år, end jeg nogensinde har set med dem før, og jeg er uhyre imponeret af, hvad det er, at man præsterer. Man to Lock, det, vi kan komme tilbage til det på i en senere podcast, vi skal også omkring i løbet af januar omkring rookie-priserne, og der er Lock jo en af kandidaten til Offensive Rookie of the Year. Men altså, han har jo i den grad gjort en forskel for Coles, og ja, nu er de, hvor de hører til, og det sker på baggrund af en forfærdelig kamp på mange måder. Altså, de tillader 352 rushing yards til Kansas City Chiefs. Jamal Charles løber for over 200 yards. Peyton Hillis løber for over 100 yards. Og alligevel så vinder Coles. Det er første gang i historien, at et hold løber for over 350 yards og stadig taber en kamp. Det er tredje gang i Super Bowl-æraen, at et hold løber for over 300 yards og taber. Den seneste gang, det skete, det var New York Jets, der i 2009 skaffede 320 yards i et overtidsnederlag til Buffalo Bills. Men altså, det var lidt den måde, det har været på hele sæsonen på Coles. Det er ikke kønt hele vejen igennem. Der er mange grimme momenter i store dele af kampen, men er kampen til de fjerde kvarter, så er det ikke Coles, man skal spille imod her, viser det efterhånden. De er 9-1 i kampe afgjort inden for en scoring. Andrew Luck fører ligaen i game-winning drives. Og ja. Og nu har de så Chuck Pagano tilbage på sidelinjen. Tilbage, ja, juleaften. Kunne alle Coles fans så få den julegave, de har gået og ventet på, siden han gik på sygeorlov den 26. september med leukemi. Tilbage, fuld tilbage, og klar til at stå på sidelinjen og nyde den kamp mod Houston Texans på søndag. Og det er jo en kamp, hvor altså, Texans er det eneste hold, der har noget på spil i den kamp. Coles er garanteret femte seedningen. Texans skal vinde for at tage første seedningen. Men som vi har set flere gange i den her sæson, altså de hold, der på en eller anden måde får noget følelsesmæssigt, sentimentalt at spille for, de er farlige, og det er bestemt ikke nogen walkover for Texans. Vi må trods alt lige give kredit til Jesper for, at han rent faktisk ramte, at Coles de ville gå i slutspillet. Fordi han holdt ved budet som den eneste af os fire fra før sæsonen, og sagde, at Coles de ville ende som slutspil. Godt nok som et 8-8 hold. Men Jesper så med slutspillet. Ja, credit where credit is due, det må man sige. Yeah. Det gjorde jeg ikke. Jeg havde dem til 6-10. Ja, ja, og jeg endte med at sætte dem til 7-9. Jeg mener, jeg havde dem til 9-7 i mit første bud, men da jeg så lige valgte at køre kampen igennem igen, så blev der lidt korrektioner hister her, og nej, altså, jeg vil ikke sætte forventninger alt for højt op, selvom jeg jo havde dem lidt i forvejen. Altså, jeg var optimist omkring Coles chancer på den her sæson, men jeg vil ikke fremstå som ham jubeloptimisten, der gik og troede på, at man kunne gå 9-7 eller 10-6 eller et eller andet og vende tilbage til slutspillet i efter sådan en sæson. Og det gør jeg, nu tror jeg på det, altså nu, det har jeg egentlig gjort længe, altså jeg var rimelig sikker på, at man ville være bedre end det mange mente, at de ville være. Altså der var mange, der spåede Coles til en 5 sejre eller sådan lignende her, det var jeg ret sikker på, at de nok skulle kunne gøre bedre, alene fordi de havde fået Andrew Luck, men Luck har jo overset alle de forventninger, jeg havde til ham. Men
Men jeg synes så også, det er en præstation i sig selv, at man som 10 og 5 hold kan være minus 42 i point differential. Det er det, altså det er jo det, det, ja. Er jo det der i den grad har kendetegnet sæsonen, at det er enten eller med Coles, altså. Hvis ja. Ikke man, hvis ikke ja. Man vinder, så bliver man blæst af banen, og... Og når man vinder, så er det typisk meget, meget småt. Ja, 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 som nævnt, man er 9-1 i kampe afgjort inden for 7 point, og man har vundet 10 kampe, så kan man jo regne ud hurtigt, hvor mange kampe man har vundet større end 7 point. Ja, den ene kamp, det var mod Jaguars. Ja, så jo, der er nogle klare bekymringer omkring Coles, og derfor har jeg jo også hele tiden sagt, allerede da man, ja, for halvanden måned, to måneder siden, begyndte at snakke om, at Coles måske kunne gå i slutspillet, at, altså, lad os nu lige ro på, og selv hvis det kommer dertil, jamen, one and done, det vil være fint. Altså, jeg tror sådan set, det vil være sundt for det her hold. Det er ikke et hold, der er klar til at gå hele vejen i slutspillet. Det er et hold, der kan komme ind, lige få sniffet lidt til, hvad er det her slutspil for noget. Stadig et ungt hold på rigtig mange pladser. Blive sulten efter at komme tilbage, og så når man har noget mere erfaring, noget mere rutine, så kan man komme tilbage, og så forhåbentlig nyde godt de erfaringer, man får, når man nu formentlig skal til Baltimore her i næste weekend. Så det bliver spændende. Noget, der også bliver spændende, det er her i denne weekend, når rekordjagten jo for alvor går ind. Vi har jo, som jeg også lidt var inde på allerede i sidste uge, så er det jo de tre store rekorder her for rushing-rekorden, sack-rekorden og receiving-rekorden, der alle muligvis kunne stå for fald. Calvin Johnson smadrede Jerry Rice's rekord for flest receiving yards i en sæson i weekenden allerede. Han blev kun én kamp til det. Han mangler nu 108 yards for at nå 2.000 yards. Lige den nye CJ2K, måske. Adrian Peterson blev holdt i skak af, ja, nogenlunde i skak af Houston Texans, skaffede 86 yards. Han mangler nu 208 yards for at gå forbi Eric Dickersons 2105 yards fra 1984. Det skal han forsøge at gøre mod Green Bay Packers. Vi kommer tilbage til den kamp lidt senere. En kamp, hvor han, eller en modstander, han skaffede 210 yards mod tidligere på sæsonen, så han har da vist, at han kan skaffe de nødvendige yards mod dem. Og sack-rekorden, der er J.J. Watt jo på jagt efter Michael Strahan's 22,5-6. Watt står på 20,5 her efter 15 kampe. Han havde 3-6 sidst Texans mødte Colts. Så også han kan jo gå forbi rekorden, hvis han bare kan gøre, hvad han gjorde sidst, han mødte Colts. Det bliver da spændende at følge, men altså, man må sige, det er jo lidt svært, de står over for Peterson og Watt, efter de begge blev holdt lidt nede her i weekenden. Altså 208 yards, det er meget at forlange af Adrian Peterson i en kamp, som Vikings skal vinde for at komme i slutspil. Det er jo mest alt det, altså det de har sat i noget på spil, de kan ikke bare tillade sig bare at blive ved med at give ham bolden for at jagte rekorden. De er nødt til at spille intelligent i håb om at gå ud og vinde kampen. Men typisk for der i deres vedkommende er det så også at spille intelligent og give ham bolden rigtig, rigtig meget. Det er rigtigt nok, altså. Det er ham, der giver dem den bedste chance for at vinde. Men omvendt kan man sige, to af Vikings flotteste sejre i den her sæson, det var mod 49ers i uge 3, tror jeg det var, og så her mod Texans i weekenden. I de to kampe løb Adrian Peterson begge gange, 25 gange, for 86 yards. Mens Christian Ponder leverede nogle solide præstationer, så de har vist, at de kan vinde, uden at han nødvendigvis løber for 200 yards eller for 100 yards for den sags skyld. Men de har brug for, at Christian Ponder træder karakter, og det har de uanset. Men det er jo så netop også været, fordi at i de kampe, der er der blevet fokuseret så meget på Adrian Peterson, at der er åbnet op for, at Christian Ponder, han kunne få nogle ret lette yards. Ja, men altså, nu er du jo Packers-fan, hvordan ser du umiddelbart Petersons chance for at gå forbi de 208 yards her mod Packers?
i Wisconsin i øvrigt. 208 yards er jo rigtig, rigtig, rigtig meget. Og det er svært at give. Det er altid svært på forhånd at sige, at den spiller runder så meget, fordi det skal gå helt galt for forsvaret i den kamp, og det skal gå rigtig, rigtig godt for Adrian Peterson, for at han kommer forbi det. Mere end bare en sædvanlig dag. Så umiddelbart er oddsene stadigvæk imod ham. Men jeg vil da sige så meget, at Packers stadig har perioder, hvor løbeforsvaret det ser lidt bristet ud. Og der er jo ikke nogen tvivl om, at hvis der er et hul i øjeblikket for Adrian Peterson, så skal han nok finde det og komme igennem og tage lidt mere til os. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at Adrian Peterson han kommer til at få en god kamp og kommer over de 100 yards også. Men om vi snakker over 200 yards, det er mere tvivlsomt. Ja, så man kan sige, at han har to 200 yard kampe i den her sæson. Han løb på 210 mod Packers, og han løb for 212 mod Rams, og det var jo noget slut af det er i Minnesota-kampen, vi har spillet, de spillede i Wisconsin sidste år. Men altså, så kan man sige, i deres 10., 12. og 14. kamp, det er faktisk nogle af hans bedste kampe, 171 yards mod Detroit, 210 mod Packers, 212 mod Rams, så kan han jo følge op med det, med endnu en flot præstation i deres 16. kamp. Og jeg vil også sige, at han generelt set, har et ret godt tag på Packers-kampene. Uden at jeg lige har fundet de store statistikker frem på det. Men jeg har trods alt set alle kampene, jeg har bemærket flere gange, hvor store problemer Packers de har med at containe ham. Og man har stadigvæk en defensiv linje, der leder i genopbygning efter at det brækkede fuldstændig sidste sæson. Ja, altså jeg kan tilføje, at han har 600 yard kampe mod Packers siden 2007. Så, men han har trods alt kun den ene 200 yard kamp. Så det bliver svært at nå for ham. Det er der ingen tvivl om. Men han har jo det trods alt vist, at bare han får det mindste hul, så er han i stand til at slippe fri for mange yards. Så. Det bliver spændende at se, og det bliver jo, som nævnt, en af de kampe, der kommer på dansk tv, så der kan jo være mulighed for at se, om han tager rekorden direkte. J.J. Watt, som nævnt, han mangler 2,5 sacks for at gå forbi Michael Strahan. Han havde 3 sidst han stod over for Colts, og jeg er ikke overbevist om, at Colts offensive linje står bedre til at stoppe J.J. Watt den her gang, end de gjorde sidst. De er ramt af skader på den offensive linje. Andrew Luck var under pres på over 50% af sine dropbacks i det seneste møde. Og det kan han også meget velkommen her. Det er også meget at gå ud og forlange, at J.J. Watt han skal gå ud og lave 2,5 sacks i en kamp. Men modstanderen er umiddelbart nok til, at det kan lade sig gøre. Og Texans viste det sidste, at de er i stand til at skabe pres, der kan tillade ham at få dem. Vi kan jo tilføje, at en Alden Smith, han blev holdt uden et sack her i weekenden mod Seahawks. Han ligger på 19,5 på sæsonen. Mangler jo så 3,5 sacks for at gå forbi Strahan. Men så kan man jo så samtidig, han skal altså op mod Arizona Cardinals. Og det er jo ikke ligefrem det hold, der har været bedst til at holde modstanderne væk fra quarterbacken. Men de er trods alt blevet bedre, som sæsonen er skrevet frem til det. Ja, yeah. han havde kun 2,6 sidst de mødtes. Yeah, men jeg vil sige, at begge to, de står med en chance for at slå rekorden. Ja, yeah, de står begge med matchuppet, der kan tillade dem det. Det kan man ikke være tvivl om, men de har ikke oddsene med sig. Nej, det har de ikke. Det har Calvin Johnson jo så til gengæld nok for at kunne nå de 2.000 yards. Han skal bruge 108 yards. Han har jo været over 100 yards i, er det 10 kampe i træk nu, eller sådan noget lignende. Nej, 10 kampe i den her sæson. 8 kampe i træk, tror jeg det er. Blandt andet mod Bears. Bears har en solid cornerback-duo, men altså, Calvin Johnson er alt, hvad Lions de har i øjeblikket, og han har vist sig i stand til at slå hvad som helst. Han, der bliver kastet i hovedet på ham med opdækning i den her sæson. Så
2.000 yards, det bør være muligt at nå med 108 yards i den her kamp. Det bør det. Og så, altså, nu ingen uden, at vi lige kommer til at runde Seattle Seahawks. Der skal i hvert fald ikke være nogen, der påstår, at vi undervurderer Seahawks, som vi har snakket om, inden vi gik på. Ej, vi var jo ind omkring her for nogle uger siden, at Richard Sherman og Brandon Brown, og de var blevet testet positiv for brug af forbudte stoffer, formentlig Adderall. Brandon Brown tog jo sin straf, fire spilledages karantæne, kommer tilbage til slutspillet, afsoner sin sidste kamp her i weekenden. Sherman har jo så haft appelleret, fordi at han hævdede, at der var sket en procedurefejl i forbindelse med testen, og den appel har han vundet, og det betyder altså, at han kommer til at slippe for karantæne, og at Seahawks dermed står med både Browner og Sherman, når de går ind i slutspillet. Det er jo noget af et boost til ligaens måske allermest formstærke mandskab i øjeblikket, frem mod slutspillet. Et slutspil, hvor de jo så formentlig skal tre gange på udebane for at nå Super Bowl. Og det er jo velkendt, at det er på hjemmebane, de er stærkest, men de kan blive meget spændende at følge, og man skal ikke dømme dem ud i nogen kampe, har de jo tydeligt vist her på det seneste. Nej, det er næsten kun deres udebanestatistik, der taler lidt imod. De er stadig kun 3-5 i sæsonen på udebane. Men til gengæld må vi jo også sige, at de er vokset meget, som sæsonen er skrevet frem, og at det egentlig ikke bare er umiddelbart, bare skal forklares med, at de har ramt en god form lige her og nu, men nok nærmere, at det var et meget, meget ungt hold, eller er et meget ungt hold, der på flere pladser bare har lært at spille sig sammen, som sæsonen den er skrevet frem, og et hold, vi skal regne med, ud over denne her sæson også. De ser rigtig, rigtig spændende ud lige nu, og er klart et hold, man skal frygte. Vi diskuterede også lidt på, inden vi gik på, at hvis nu de mødte topseedede Falcons, hvem ville så vinde? Jeg ville umiddelbart regne Seahawks som favorit, hvis de skulle spille mod Falcons. I Georgia vil jeg ikke holde dem som favoritter. I Seattle er jeg ikke sikker på, at der er ret mange hold, jeg vil holde som favoritter mod Seahawks. Men nej, altså, man, det er jo, hvis man ser på, hvad det er, Seahawks har leveret over de sidste tre uger. 58-0 over Cardinals, 50-17 over Bills og 42-13 over 49ers. Det er 150-30 i scorede point og tilladte point over de sidste tre uger. 50-10 gennemsnit. Okay, Cardinals og Bills er ikke voldsomt gode hold, men det er stadig meget, meget voldsomt. Og den udradering, de leverede af 49ers i weekenden, var decideret skræmmende at være vidne til. Altså, men udover lige, du nævner deres udvendighedsstatistik, man må også trods alt nævne, at det er trods alt kun en rookie quarterback, de har under center. Russell Wilson har overset alle forventninger, men det er stadig kun en rookie. Men han er til gengæld hjulpet af et fantastisk løbeangreb, og ja, nu har vi haft diskuteret mange gange, hvad der er ligaens bedste forsvar. Jeg er ikke sikker på, at du vil være fuldstændig uenig, hvis jeg siger, at det er PT og Seahawks. PT er det Seahawks, det er jeg faktisk enig i, ja. Så han står i en situation, hvor han har mulighed for at få succes, men omvendt, det kan måske minde lidt om det, man så med Jets i Mark Sanchez rookie sæson, uden at skulle sammenligne Jets eller Sanchez og Wilson i øvrigt, men et stærkt løbeangreb, et stærkt forsvar, der skal quarterbacken sætte, kunne levere varen, og det er meget at forlange, at en rookie quarterback gør det. Men den slutspilspræstation, Mark Sanchez havde i den sæson, var umiddelbart også højdepunktet i hans karriere indtil videre. Ja. Okay. Er der ingen tvivl om? Og det, at Wilson er et rookie, jo, selvfølgelig er det en ubekendt faktor, men omvendt så sådan, som han spiller, så kan man ikke tillade sig at bruge noget som helst som argument imod, at det skulle være fornuftigt at have ham på quarterback frem for langt de fleste andre quarterbacks i ligaen. Nej, også, men hvis vi lige skal vende tilbage til Richard Sherman, så kan vi sige nu. Vi diskuterede lidt, om vi skulle snakke om Pro Bowl her i den her podcast, og der er ikke nogen af os, der umiddelbart føler, at Pro Bowl er specielt interessant, men
man kan jo alligevel ikke undgå nogle gange at diskutere nogle af de valg, der bliver foretaget. Og jeg må da sige, et af de mest opsigtsvækkende valg, eller fravalg, er jo egentlig, at Richard Sherman ikke er kommet med som cornerback på NFC-mandskabet. Og det mest, måske allermest kontroversielle omkring det, er jo faktisk, at det er ikke på baggrund af fans, at han ikke er kommet med. Det er på grund af spillere og trænere, fordi han lå til at komme med, baseret på fansenes stemmer. Der er nogle spillere og trænere, der har holdt ham ude. Om det er fordi, at han er lidt rapkæftet, eller om det er fordi, at de straffer ham for at være blevet til at se positivt, uden at han så i sidste ende, eller selvom han så senere blev frikendt, det skal jeg ikke kunne sige, men altså, Sherman har været en all-pro cornerback i den her sæson, og det er en mindre skandal, at han ikke kommer med. Det synes jeg også, det er, uanset hvad spillerne de så indføler der. For jeg tror også, at det er etiske årsager, at han ikke er taget med. Og så er i øvrigt også det valg, man så vælger at tage med i stedet for. Det skal vi ikke komme mere ind på. Nej, Patrick Peterson kan vi lige tilføje, men ja. Lad os i stedet retblikket fremad mod ugens TV-kampe. Der er kun tre af slagsen. Der er jo hverken kampe torsdag eller lørdag i den her uge, og der er fortsat ingen mandagskampe. Alle kampe spilles søndag. Vi har et lidt kedeligt program, må man jo nok sige, blandt de tidlige kampe kl. 19. Højdepunkterne, hvis man skal prøve at fremhæve nogle kampe, det er jo en Ravens mod Bengals. To slutspilshold, der mødes, men Bengals har ikke noget på spil, og Ravens, de kan kun komme op på en tredje sidning, hvis Patriots senere går ud og taber til Dolphins på hjemmebane, og det er jo ikke det mest sandsynlige. Vi har en Lions mod Bears. Bears, der skal vinde for at holde liv i deres slutspilshåb, men mod et Lions-hold, der ikke har noget på spil. Vi har Texans mod Colts. Pagano tilbage. Texans, der skal vinde for at få første seedningen, men et Colts-mandskab, der jo heller ikke som sådan har noget på spil i det opgør. De er garanteret femte seedningen, uanset hvad. Og så har vi så TV-kampen efter afstemning på TV2 Sports Facebook-side med popcorn, er det valget faldet på Philadelphia Eagles mod New York Giants. Og ja, jeg må indrømme, der er mange, ja, ikke mange, der er nogle andre kampe, jeg hellere havde set i den her runde, end den her. Andy Reid's farvelkamp med al sandsynlighed for Eagles. En divisionsopgør mod et Giants-mandskab, de forsvarende Super Bowl-mestre, der må siges at have deres slutspilsdeltagelse hængende i en meget, meget tynd tråd. De skal vinde den her kamp for at komme i slutspillet, og samtidig så skal tre andre kampe falde ud til Giants fordel. Redskins skal slå Dallas Cowboys i den sene kamp, den kommer vi til. Green Bay Packers skal slå Minnesota Vikings i den næste kamp, vi skal diskutere. Og så skal Lions slå Bears i en kamp, der så bliver spillet samtidig med den her. Foruden at Giants også selvfølgelig slår Eagles. Det er svære odds for Giants. De er på hjemmebane mod Eagles, men det er jo et matchup, som Eagles i den grad har domineret her i den seneste tid. Hvis man går ind og ser på de seneste indbyrdes møder, så har Giants kun vundet én gang i de sidste 8 møder i den regulære sæson. Det var i september sidste sæson. Eagles vandt 1917 på hjemmebane i week 4 i år. Lawrence Tynes brændte et field goal i sidste sekund, der kunne have givet Giants sejren. Og Giants er bare så småt gået i stå i øjeblikket, må vi sige. Nu, siden deres 52-27 sejr over Saints, så har de tabt 34-0 hos Falcons og 33-14 hos Ravens. Men som vi også diskuterede i sidste uge, der har været stor forskel på, hvordan Giants de klarer sig på hjemmebane og på udebane. Siden deres bye week har de i to hjemmekampe slået Packers med 38-10 og Saints med 52-27, mens de har tabt tre udekampe. Uden de to, jeg lige nævnte, så tabte de jo 16-17 hos Redskins. Nu er de på hjemmebane,
mod et Eagles mandskab, der ikke har noget på spil, og egentlig ikke spiller ret godt heller. Michael Vick er tilbage under center for Eagles, efter Nick Foles han er blevet skadet. Om det er godt eller skidt, det er svært at sige. Det giver jo Michael Vick en sidste chance for at prøve at sælge sig selv her frem mod free agency. Det forventes jo klart, at han skal ud og finde en ny klub her i off-season. Men selvom Eagles har domineret det her matchup i den seneste tid, og selvom Giants de spiller dårligt på siden, så er det trods alt i New Jersey det her, og Giants har det her ene spinkle håb. Om det taler for eller imod, det er svært at sige. Jeg synes ofte, man ser de her hold, der skal ud og vinde en kamp for at kunne nå noget, at de går ud og dummer sig. Men jeg tager ikke desto mindre Giants. Ja, jeg synes faktisk, du fik det til at fremstå som noget mere ligegang, end det umiddelbart at være. Godt nok har Giants spillet forfærdeligt de sidste 2 uger. Men hvor Giants umiddelbart ligner et hold i en formkris lige nu, så har Eagles igennem stort set hele sæsonen lignet et hold i decideret opløsning. De har været med i nogle af kampene på det seneste, men selvom de har været med i det, så er de stadig 1-4 i de sidste 5 kampe. Blev kørt ud af banen af Bengals i forrige uge. De er på udebane i den her kamp. Og ja, jamen, statistikkerne lyver ikke. Vi snakker et 8-7 hold mod et 4-11 hold. Og 8-7 holdet er på hjemmebane. Det kan godt være, at Eagles de har et godt tag på Giants, men det her, det ligner altså en ret stor favorit i Giants i mine øjne. Jeg kan dog tilføje, at Michael Vick, han har endnu ikke tabt en udekamp i divisionen som quarterback for Philadelphia Eagles. Men så er tiden vel også kommet til, at det sker. Ja. Ja, der er enighed om Giants, og Henrik har også taget Giants, kan jeg tilføje. Hvis vi lige skal, ja, og det må vi jo nok hellere, bare fordi du nu er her, skal gennemgå, hvordan det ser ud samlet, så gik du jo en perfekt 4-0 i sidste uge. Jeg var uenig med dig i 2 kampe, og det var jo så en dårlig idé. Jeg troede blandt andet på Giants. Det skulle jeg ikke have gjort. At jeg troede på, at Steelers skulle slå Bengals, har jeg sådan set ikke decideret fortrudt, fordi jeg synes, at Steelers burde have vundet den kamp, men det gjorde de ikke. Og det betyder jo så, at du nu holder et forspring på 3 kampe over mig, med 55 rigtige og 27 forkerte på sæsonen. Jeg er på 52-30, og Henrik har jo indledt sit december rush på føringen. Han er nu kun 1 kamp bag mig. Så skidt står det til for mig, at jeg nu kun er 1 kamp foran Henrik på 51-31. Men han er dog også enig med mig i den her kamp, så det bliver ikke her, det har afgjort noget. Vil du prøve at komme med et oplæg til Packers mod Vikings? Ja, det vil jeg da gerne. Vi er sådan set kommet ind omkring nogle af nøglepunkterne allerede i Adrian Petersens jagt på rekorden, og i den forbindelse de korte kommentarer om, at Packers det er et hold, der til tider har problemer med løbeforsvaret, hvilket giver et klart matchup-problem her. Jeg tror også, at vi kommer til at se Packers hold, der kommer til at fokusere meget på at stoppe Adrian Peterson, fordi at han er den eneste reelle trussel, der er. Det kommer til at betyde, at vi kommer, at forsvaret skal, eller cornerbacksene skal klare sig mand til mand en stor del af tiden. Og det føler jeg mig egentlig også rimelig overbevist om, at både Hayward og Tremont Williams er dygtige nok til at kunne klare over for, ja, lad os sige, mindre imponerende wide receiver korps, de har i Minnesota, når nu Percy Harvin, han stadig ikke er med. Så det er Adrian Peterson, der skal holde Vikings ind i den her kamp, og så kan de jo håbe på, at Packers, de tager lidt lettere på den, fordi de er sikret minimum en tredje seed i divisionen, men
Packers har også en anden side at spille for. Og selvom jeg ikke altid mener, at det er en fordel at have en bye week i playoff, det er det i hvert fald ikke, når man er kommet over den uge, man, hvis man har lykkes med at vinde wildcard-ugen. Men på trods af det, så må man formode, at Packers de vil gå efter at få deres bye week, vil få deres anden seed, og dermed også hjemmebanefordelen i den første reelle divisionsrunde, eller playoff-runde. Så ja, det er et Packers-hold, der ikke altid har fået det til at se så flot ud i den her sæson som i sidste sæson, men trods alt har vundet, hvad er det, hedder det nu, 9 ud af 10 kamp, 10 ud af 11? 9 ud af 10. 9 ud af 10. 9 ud af 10 kampe er man kommet op på. Det vil jo sige, at man i de sidste 10 kampe har vundet lige så mange som Vikings har vundet igennem hele sæsonen. Jeg er godt nok i Minnesota, men det ændrer faktisk ikke på mine forventninger til, at Packers ligner det stærkeste hold lige nu. Og generelt igennem sæsonen er det stærkeste hold på papiret også. Problemer kommer nok til at være i Jared Allen igen over for en Packers offensiv linje, der bare ikke er imponerende. Den var svag fra starten af sæsonen af. Bulaga levede ikke op til forventningerne, men han ville have set godt ud på den her linje alligevel. Det er et Packers-hold med nogle svagheder på nogle punkter, og som umiddelbart er nogle punkter i både løbeforsvaret og på den offensive linje, som Vikings de er godt matchet til at give problemer på. Så jeg tror ikke, at det bliver nogen blowout det her, men Packers de kommer til at sætte flere point på scoren, end Vikings gør. Packers har vundet 5 kampe i træk i det her matchup her. Packers er generelt meget dominerende i divisionskampe, har været det meste af McCarthy's tid. Ja, og Packers har mulighed for at sætte en ret flot rekord egentlig, at blive det første hold til at gå ubesejret gennem divisionen i 2 sæsoner i træk. Det er ikke sket før. Det er jo også fantastisk flot klart, hvis det kan lade sig gøre. Og det er jo også helt klart noget, der er værd at spille for. At man kan være gået 12-0 over de sidste 2 år mod ens ærkemodstandere. Og ja, vandt 23-14 i det seneste møde. Vandt 45-7, 33-27 i sidste sæson. 31-3 og 28-24 året inden. De tabte 3 kampe. 3 af de første 4 kampe med Aaron Rodgers under center. 2 af dem, det var jo så mens Brett Favre han spillede hos Vikings. Men siden da, så har de domineret det her. Ja, 5 i træk. Og de er bare bedre spillende i øjeblikket. Vikings. Jeg tror heller ikke, det bliver et blowout det her. Jeg tror godt, Vikings kan holde det nogenlunde tæt, men den her, den ligger til Packers. Og jeg har også mere tiltro til, at Aaron Rodgers han formår at sætte de afgørende point på tavlen, end at Christian Ponder han gør det, hvis det er ham, det kommer til at hænge på det sidste, og det kan det meget vel blive. Adrian Peterson kan gøre meget, men man har stadig brug for en god quarterback for at vinde kampe, eller man har brug for godt quarterback-spil for at vinde kampe. Og det er jeg ikke overbevist om, at Christian Ponder han kan levere. Så jeg tager også Packers her, mens Henrik har taget Minnesota Vikings. Så Henrik siger, at Vikings kommer i slutspillet. Og det, ja, det er jo det, der er på spil for Vikings. En sejr, så er de inde i slutspillet, uanset hvad der måtte ske i alle øvrige kampe. Et nederlag, så er de kun i slutspillet, hvis Redskins vinder, hvis Bears taber, og hvis Giants taber. Det er lidt sværere at forvente. Så der er bestemt pres på Vikings, og det kan jo også være en fordel for Packers, at de kan spille lidt mere frit. De ved, de er i slutspillet. De skal selvfølgelig vinde for at tage anden sidningen, højst sandsynligt. Men
de er dog i værste tilfælde 6. seed med et nederlag, og så har de Vikings igen i næste uge på hjemmebane, hvis det kommer dertil. Den sidste kamp, det er så kampen om NFC East-titlen. Washington Redskins, der tager imod Dallas Cowboys. Sunday Night Football, det er tredje gang inden for de seneste 5 år, at Cowboys de afslutter den regulære sæson på Østkysten med et divisionsopgør om divisionstitlen på Sunday Night Football. De seneste 2 gange har de tabt, blev blæst af banen af Philadelphia Eagles og tabt senest til New York Giants sidste år. Nu er det så Redskins, der jo er i rigtig god form i øjeblikket, har vundet 6 kampe på stribe. Cowboys var egentlig også i god form, tabt så efter overtid til New Orleans Saints her i søndags, 34-31. En kamp, hvor Des Bryant leverede endnu en fantastisk præstation. 9 catches på 225 yards og 2 touchdowns. Karriere bedste i yards. Og Cowboys er 3-1 i december lige pludselig. Det er jo ellers her, man normalt siger, at de kæmper lidt med at få det til at hænge sammen. Men Cowboys spiller faktisk rigtig godt i øjeblikket, og Tony Romo spiller det bedste, man nogensinde har set ham gøre. Han fører ligaen i fourth quarter comebacks, og har fået det til at fungere. Han har skåret ned på sine fejl, og er blevet svigtet lidt af forsvaret i nogle kampe måske. Holdene mødtes jo i Dallas på Thanksgiving, hvor Redskins de tog en gigantisk føring i første halvleg, baseret på nogle forfærdelige fejl af Cowboys, der så kæmpede sig tilbage i anden halvleg og var ved at gøre det spændende, inden Redskins de så satte et field goal på tavlen, der satte kampen uden for rækkevidde. Jeg har lidt fidus til, at Cowboys de godt kan tage til Washington og vinde her. Mike Shanahan har en lidt tvivlsom historik med de her afgørende kampe i uge 17. Det, vi skal jo ikke længere tilbage end det år, hvor han måtte se sit mandskab i Danmark gå fra 4-8. Eller undskyld, måtte se Chargers gå fra 4-8 til 8-8 og vinde divisionstitlen, samtidig med, at hans eget hold fuldstændig kollapsede og endte med at blive blæst af banen af Chargers i sidste spillerunde. Cowboys, de spiller bedre, end de får kredit for. Det er sjældent, man kan sige det her om Cowboys, men de virker faktisk til at være en smule undervurderet i øjeblikket. Og Redskins, det har været fremragende, hvad de har præsteret, både med og uden Robert Griffin, og ja, i weekenden med en RG3, der spillede noget hemmet af sin knæskade, i hvert fald når han løb bolden. Han bør være mere frisk til den her kamp, og kan nok også godt forvolde noget skade på Cowboys forsvar med sin ben, men jeg har lidt fidus til at Cowboys, de langt om længe formår og levere det, der skal til i en afgørende situation her i uge 17. Og kan trække sig sejrigt ud af den her kamp. Så du går med Cowboys? Det gør jeg. Og det gør Henrik også, kan jeg tage på. Ja, men det er da fint. Så kan jeg trække endnu en kamp, for jeg ved. Jeg har også allerede skrevet ned, at du tager Redskins. Det var jeg forberedt på. Jeg er for så vidt ikke uenig i, at Cowboys er lidt undervurderet lige nu. Jeg har stadig svært ved at finde ud af dem, fordi jeg synes, deres niveau og svung har været meget svingende igennem hele sæsonen. De har også, ja, hvis vi ser tilbage til sidste gang, vi spillede mod Washington, siden da, der har de vundet 3 kampe og tabt 1. Men alle 4 hold, de har mødt, har været holdt på 9 sejre, eller derunder for sæsonen nu. Et af holdene er playoff-hold, Bengals. Og alle 4 kampe har været tætte kampe. Så jeg synes ikke, at de har været overbevisende på nogen måde.
For første gang i sæsonen har de set lidt stabile ud. Ellers så har det lidt været sådan, at de har haft en halvleg her, hvor de har været dominerende, og så er en halvleg der, hvor de har været meget, meget skuffende. Som for eksempel i kampen mod Giants, hvor de endte med at tabe. Har haft nogle grimme nederlag undervejs også i løbet af sæsonen. Hjemmekamp mod Bears, hvor de blev blæst ud af banen. På den anden side, der har vi Redskins, som på trods af, at de fik lidt af et chok med en RG3, der måtte udgå en afgørende fase af en kamp, og misser om hele næste kamp, så er de fortsat ufortrødent, er på 6 sejre i træk nu. RG3 er tilbage i fuld vigør igen. Det er et ungt mandskab på mange punkter, der sprudler af selvtillid lige nu. Og når de får så mange ting til at hænge sammen, så kan de gå på vandet, og så er det også, de vinder de tætte kampe. Det kunne godt gå hen og blive en tæt kamp, men jeg tror på, at de vinder den alligevel. Jeg går med Redskins. Jeg kan jo tilføje, altså det der jo i høj grad må siges at være Cowboys problem, er jo, at de har været ualmindeligt dårlige til at komme godt fra start i deres kampe. De har... Eller dårlige til at afslutte det, hvis de så er kommet godt fra start. I 11 af 15 kampe har de ikke været foran efter første quarter. Der er kun to hold, der har gjort det dårligere end det. Det er Titans og Eagles. Der er nogle flere hold, der har passeret det lige så mange gange. Men altså, de har været bagud ved efter første quarter i 6 kampe i den her sæson. Med 13 point til Giants, med 10 point til Seahawks, med 7 til både Saints, Bengals, Eagles og Browns. Det stod uafgjort i yderligere 5 kampe. Og ved halvlejen er det jo om muligt endnu værre. Altså, der har de været, ja, ikke været foran i 12 kampe. Kun én gang, to gange undskyld, har det stået uafgjort. Bagud med 25 mod Redskins, det er den suverænt dårligste første alder, de har leveret i den her sæson. Men yderligere to gange været bagud med 13 point. En af de kampe vandt de så alligevel, og det er lidt, altså de har spillet godt i anden halvleg i rigtig mange kampe igen. Men de har ofte bare gravet et alt for stort hul i første halvleg af deres kampe, og det er jo et af de problemer, de i den grad skal have styr på, hvis de skal ud og vinde den her kamp her. Der er ikke plads til at gå ud og levere en forfærdelig åbning igen i den her kamp. Men de er, det må man så sige til deres forsvar, altså de var bagud kun med 14-17 mod Saints i weekenden. De stod 10-10 mod Steelers, så de har trods alt holdt det nogenlunde tæt i første her i de sidste par kampe. Og jeg tror, det er det, der kan gå hen og vise sig lidt afgørende. De har vist fremskridt også i første halvleg, hvor det jo ellers er, at de store problemer er. Men jeg erkender også, at det er Redskins, der er favoritter her. De er på hjemmebane. Skulle jeg sætte penge på kampen, så ser jeg dem til gengæld på Cowboys med de odds, der er på nuværende tidspunkt. Men Redskins er favoritter. Men jeg går med Cowboys, og som nævnt, det går Henrik også. Med det er vi jo så nået til afslutningen, hvor vi skal have de to skarpe. Og i sidste uge, der gik det jo på om, hvem der ville føre NFC East, når vi ramte den runde her. Vi var begge to enige i, at det ville være Redskins. Jeg tilføjede dog så, at både Cowboys og Giants ville have lige mange sejre, og det har de ikke, eftersom vi jo begge to tabt. Der var ingen shout-out sejre i sidste uge. Du sagde, at du skød lidt løs på, at der ville komme en, og jeg sagde nej, der kom ikke en. I den uge, når vi nu snakkes ved her i næste uge frem mod Wildcard Weekend og BCS Championship Game. Hvor mange head coaches er så blevet fyret? Jeg siger 8. Og 8, det måske skal lige tilføjes, det er så det samlede antal, jeg ser blive fyret. Jeg kan godt tro, at der måske vil være nogen, der ikke er blevet fyret endnu i næste uge. Jeg har umiddelbart fidus til, at der skal findes nye head coaches til Bills, Browns, Titans, Jaguars, Chargers, Chiefs, Eagles og Panthers. Og Jaguars og Panthers er nok to af de hold, hvor jeg godt kan se, at beslutningen kan trænge en lille smule ud, fordi at
Det kan afhænge af, hvad en ny general manager siger. Hvor mange nye headcoaches forventer du? Jeg hælder umiddelbart stadigvæk, på trods af meldingerne om, at man i Panthers giver ham et år mere. Og derfor så falder jeg til 7. Jo. Nummer 2. Det er, vi skal lige have lidt mere med Seahawks. Russell Wilson, han er på 25 kastede touchdowns for sæsonen på nuværende tidspunkt. Det er et touchdown bag Peyton Mannings rookie-rekord fra 1998. Nu møder Seahawks så Arizona Cardinals her i... Undskyld, de møder St. Louis Rams her i weekenden. Slår Wilson-rekorden i det opgør? Ja. Han tangerer den. Så jeg siger nej. Og med det, så lukker vi ned for i år. Vi høres forhåbentlig ved i næste uge, frem mod Wildcard Weekend. Sidste spørgsmål inden. Ja. Hvis Wilson han slår den rekord, er det så det, der tipper skålen til, at han er en rookie of the year? Det ved jeg ikke. Det afhænger af, hvad Locke og Griffin de præsterer i weekenden. Jeg vil ikke lægge mig fast på noget nu. Jeg er stadig meget i tvivl om den titel, må jeg indrømme. Hvem hælder du til lige nu? Jeg hælder marginalt til Andrew Locke i øjeblikket, men det er virkelig, virkelig på marginalerne. Jeg har Locke som 1, og jeg har, eller 1A, jeg har Wilson som 1B, og så har jeg RG3 som den næste. Ja. Jeg har Locke som 3'er, Wilson som 1'er. Ja. Men dem kommer vi, alt det her, det kommer vi også tilbage til i det nye år, når vi skal diskutere de her mange priser, der skal uddeles. Dem vil vi komme ind på løbende i løbet af januar, frem mod de enkelte runder. Vi starter med at kigge uden for banen i næste uge med et bud på Coach of the Year, Assistant Coach of the Year og Executive of the Year. Og der skal vi også nærmere på, som nævnt, på Wildcard Weekend, 4 kampe. Og BCS Championship Game mellem Alabama og Notre Dame. Ser lidt på, hvad vi skal holde øje med i den kamp. Måske også, hvem vi skal kigge på, hvis vi tager nogle af draftbrillerne på. Draft kommer der også lidt af i næste uge, i løbet af næste måned. Men det bliver for alvor efter Super Bowl, vi kaster os over det. Frem mod 2013-draften i slutningen af april. Tusind tak for den her gang. Vi høres forhåbentlig ved i næste uge. Og pas nu godt på jer selv og på jeres fingre her nytårsaften. Rigtig godt nytår.